Det er vinteren 1940. Adolf Hitler har lige underskrevet kontrakten Operation Barbarossa. Planen er at invadere hele Sovjetunionen. Alt er nøje planlagt, og det første angreb er sat til at ramme i starten af 1941 med 3 angrebsgrupper bestående af 650.000 soldater. Mindre end 2 år tidligere havde Hitler indgået en ikke-angrebspagt med Sovjetunionen for at opretholde freden i Østeuropa, og en hemmelig aftale om, at de skulle dele Østeuropa mellem sig, var også en del af pagten. Men Hitler kan ikke nøjes. Hitler er magtsyg og grådig, så han vil have alt. Derfor sender han i 1941 et kæmpe angreb mod Sovjetunionen. Men med en dygtig rådgiver får Hitler trukket hele angrebet tilbage, inden de overhovedet nærmer sig. Da han bliver overbevist om, at samarbejde mellem Rusland og Tyskland vil være en god idé, hvis han skulle gøre sig forventninger om at vinde krig. Hitler lader sig overtale, og Josef Stalin er stadig uvidende om Hitlers forsøgte overtagelse. Hitler har allerede invaderet forskellige lande: Danmark, Norge, Holland, Frankrig, Belgien og Luxembourg. Holland overgiver sig hurtigt, men Stalin overtager lige så hurtigt lande i Østeuropa, som Hitler gør i vest. Men man kan kalde det en form for ræs mellem de 2 stormagter. Men de er ikke de eneste stormagter i verden. USA, England, Frankrig, Kina og Japan er også kæmpe trusler. Japan bomber Pearl Harbor lige efter Hitler trækker sit angreb tilbage, og USA og England erklærer krig mod Japan, og Hitler aftaler med Stalin, at de skal erklære krig mod USA, og det går Stalin med til. Stalin overtager magten i hele Sovjetunionen med Hitler ved sin side, og de holder alle fjender tilbage. De går nu sammen om masseudbredelsen af jøder, sorte, handicappede og homoseksuelle, og masseudbredelsen af nazisme og kommunisme. Men Hitler har bagtanker. Han kan ikke dele med Stalin og bryder sig ikke om kommunismen, for det ødelægger hans idealer om det perfekte menneske. Lige så stille overtager de resten af Vesteuropa, for de fleste lande overgiver sig hurtigt, da de er langt undertal. USA trækker krigserklæring mod Japan tilbage om at fokusere på Tyskland. England lægger sig med tropper op ad USA's grænse, da Tyskland og Sovjetunionen er ved at invadere England. Flere 100.000 militære mennesker dør, og flere millioner uskyldige massemord begår sted forskellige steder i Europa. Hitler får bygget KZ-lejre i hele Europa. Resten af verden forholder sig neutralt og blander sig ikke i krigen. Kina og Sovjetunionen indgår i en ikke-angrebspagt, da Kina ikke er interesseret i krig på nuværende tidspunkt. Den tysk-sovjetiske hær er ustoppelig. Der er samlet tropper fra hele Europa, og de har trængt igennem England. USA står uden allierede og uden nogen hjælp fra andre lande uden for Europa. USA og England har stadig få kolonier i Afrika, men bliver udslettet af tyskerne, da de prøver at komme igennem Italien. USA kan ikke flygte nogen steder hen, og nazisterne stopper ikke, før de har fået ultimativ magt. Hitler aftaler med Stalin, at de skal sende et brev til USA's præsident Harry S. Truman, hvori de siger, at hvis USA stopper deres angreb, så vil begge parter lade hinanden være. Det går Truman med til, da han ikke tør risikere, hvad der kan ske, hvis han bibeholder krigen i kogepunktet. Men 2 måneder senere rammer de første bombeangreb i Washington fra tyske bombefly, og den avancerede teknologi, som Tyskland har udviklet, da de er meget langt fremme inden for krigsteknologi og teknologi generelt. 2 dage senere rammer sovjetiske fly også, og flere tusinder uskyldige mennesker dør. USA slår igen mod Berlin og smadrer halvdelen af byen, men ingen krigsstyrker bliver ramt. Hitler svarer igen med et nøje planlagt og systematiseret angreb, der er sat til at bombe en ny by i staterne hver time i 24 timer. Bomberne flyver over USA, og det er bomberegn. Det gentager Stalin, men Stalin går imod militæret og bomber Pearl Harbor. Det rammer USA hårdt, både deres militær og uskyldige mennesker. Hitler sender et brev til Truman og beder ham om at overgive sig, ellers stopper det ikke.
Truman når ikke at sende brevet tilbage, før en trænet tysk elitesoldat får succes med et mordforsøg på Truman, og der bliver sendt tyske og sovjetiske styrker til USA. De får hurtigt taget kontrollen, da Trumans stedfortræder ikke tør risikere flere tab og ikke har noget andet valg end at give op, da de også er resten af Europa med sig. Hele verden udenfor forholder sig centralt og reagerer ikke på de forfærdelige ting, der sker. Hitler og Stalin aftaler, at de skal splitte Europa mellem dem, og Stalin får øst, mens Hitler får vest. 2 år senere har Hitler opbygget et nazi-imperium i Europa, og alt ser sort ud for fremtiden. Lande bliver nazificeret, byer bliver nazificeret, mennesker bliver nazificeret. Alle, der ikke lever op til Hitlers idealer, bliver misbrugt og slagtet i alle KZ-lejrene, der er fordelt ud over hele verden. Flere millioner af menneskeliv går tabt, og Hitler er i gang med en masseudslettelse af menneskeheden, en rengøring. Man fjerner det beskidte, det ligegyldige og unødvendige, så kun det rene er tilbage. Ingen gør noget, ingen siger noget. Chancen for at blive dræbt er for stor. Nogle af de eneste, der kan gøre noget, er Stalin, men Stalin kan godt lide hans magt i Sovjetunionen og vil ikke sætte sit diktatur på spil, bare for at hjælpe resten af Europa. Folk bliver holdt i et jerngreb, og man kan ikke flygte, fordi der er ingen steder at flygte hen. Man kan heller ikke begå oprør, for der er specielt trænede elitesoldater, der overvåger hele befolkningen 24 timer i døgnet, 7 dage om ugen. Prøver man på noget, bliver man enten slået ihjel eller smidt i KZ-lejre, og der bliver man udnyttet til at man bliver dræbt eller dør af slid. 10 år senere har Hitler fået bygget kolonier rundt omkring i hele verden, undtagen Kina og Japan, som han har indgået i en ikke-angrebspagt med. Men allerede 15 år efter krigen sender Hitler et bagangreb ind i Kina og Japan. Et helt uventet angreb, en ny form for avancerede bomber, der smadrer alt og efterlader intet bag sig. Kina og Japan lægger sig hurtigt for fødderne af Hitler og lader sig overgive. Hitler har nu opnået ultimativ magt. Kolonierne i de andre lande, der endnu ikke er ramt grusomt af Hitler, bliver hurtigt til større byer, der ekspanderer og bliver til kæmpe KZ-lejre. Verdens befolkning bliver meget splittet. Nogle forguder Hitler og ser op til ham, mens andre afskyr ham og vil hellere se ham død. Der bliver oprettet nogle få anti-nazi-grupper, der skal prøve at få Hitler ned med nakken, men inden de ser sig om, at de fangede Hitlers efterretningstjeneste og smidt i KZ-lejre. Videnskabsmænd i Tyskland har nemlig fået bygget et datanetværk ved navn Göggel, som kan spore og give data omkring alle mennesker. Alle er konstant under overvågning og bliver skrevet ind i Göggel ved enhver handling, de foretager sig. Der bliver valgt diktatorer til alle de lande, Hitler har magten over, og de er med til at styre deres eget land. Det er en ond cirkel, der gentager sig gang på gang. Vi ser nu den første valgtag nogensinde i USA 20 år efter krigen. Mine kære amerikanere, vores nation er blevet sat på en prøve. Vi har mødt modstand før, men måske ikke så meget modstand som lige nu. Vi har problemer, men vi kunne måske også godt fjerne dem. De er alle samlet om at få os ned med nakken. De homoseksuelle, lederne. And may God bless the Reich.